Nå. Bind ham. Bare kør! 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 Ej, jeg ved. Kør! Kør! Jeg kører. Okay. Når du har været med os? Ikke en skid. Jo! Okay. Kom med pistolen! Kom med pistolen! Giv mig den! Det der. Hvad? Vil du være med os? Nej. Åh, fuck. Nej, jeg skulle da ikke. Du troede hvad? Vil du være med os? Ja. Okay, godt. Nå, du er da lige blevet... Prøv lige at sige taget det op. Ja. Åh, for satan. Hvor kan man ikke om? Ej, du ramte mit ben! Au! Fuck. Du må ikke skyde. Fuck, jeg mistede den. Du må ikke skyde, okay? Fuck, mand! Hvor er din kæft? Fuck, mand! Jeg kører på hospitalet. Jeg er læge, okay? Så er du uddannet læge? Du skal være... Ja, vidste du ikke det? Hvor fanden har du ikke fortalt mig det? Det ved jeg ikke. Men hallo, er du sammen med os nu? Ja. Godt. Kom, vi skal så op på fortovet sammen. Jeg tager blikken. Jeg vil fandme have et magasin til min pistol. Jeg skal ned. Hey, er du ikke Batman? Jeg gik sgu da i klasse med dig engang. Også mig? Ej, det er pudsigt, vi bliver så store nu. Vi kunne næsten ikke... Hallo! Hallo! Du skal ikke skyde ham! Jo, jeg har lige skudt dig med benene, mand. Vi kører bare på hospitalet. Sådan. Okay, jeg gør det ikke med, men det fandt jeg. Okay, kom. Ja, jeg kan ikke huske. Okay, så tør lige blodet af her. Batu, ja. Okay, for det sviner, mand. Ja, det synes jeg sgu. Okay, kom, du skal sidde ved siden af mig. Ja, I kan jo sgu begge to sidde på forsædet. Det er din røv. Så kører vi. Hvordan fungerer den der ting? Okay, kom. Kom, du skal sidde ved siden af mig. Kan jeg sætte dig på mit side? Jeg sidder ved siden af Mads. Jamen, så kan du styre lidt af Fuck, den her bil, den er bare... Fucked up, ikke? Jo, Den er mega fucked up. Vi har også lige haft indbrud, så... Ja. Hvor fanden er bløkken henne? Hvor fanden er bløkken henne? Hvad med, at vi kører på en stripper? Nej, en natklub. Ja. En natklub. Skrid mig! Yeah. Har du kørt det politiet for helvede? Fuck! Du skulle med den, du er bare for panser. Bare kør! Her er startnøglerne, Jeg starter den. Sådan der, Kør, mand! Kør nu, de fucking langt. Mads! Åh, fuck! Ind igen! Åh, godt. Hvad for en er den? Er det her bremserne eller hvad? Nej, den der. Kør. Så højre. Det er den der! Den her. Ja. Fuck, den kører helvede så hurtigt. Hey, lad os lige... 5. gear! Fuck, sygt. Giv mig en blok, jeg skulle skyde på politiet. Hvor fanden er det? Fuck. Kør. Gennem er også i gang. Og vi kommer op på 220. Fandme mere, mand. 220, mand! Og så... Ja, det er fandme godt det der, mand. Nu er vi sluppet fra dem. Godt. Fuck, mand. Hey, der er det, mine venner. Kør lidt for stille og roligt. Hvad så? Du tror, du kan køre bil, bare din asshole? Fuck, det er sindssygt. Liv, det er lige at skyde dig. Hvor fanden er min pistol henne? Hvor fanden er den henne? Lord, you busted. Fuck. Væk. Dreng. Der kommer fandme panser, mand.
Han tager fat i mig. Ja, kom, giv mig den. Giv mig den. Ja, mand, der er din pistol. Tak. Fuck, drengen. Panser! Fuck, mand. Fuck. Den gider ikke starte. Jo, kom nu. Den gider ikke starte. Hvad, vi skyder dem? Nej, giv mig den. Jeg går frem ud og skyder ham. Altså, det gik lidt af et uheld, da det var, vi skulle snakke med panserne. Jeg kører lidt imens. Fanden, de åbner bare dem. Fuck, skynd dig, slå dem, mand. Okay. Så er han skudt, dreng. Kom nu. Dreng, jeg tror lige, vi skal kigge lidt på motoren derude. Ja, gør du det.